Vi har bestilt en rejse. Yeah! Vi har bestilt en rejse. Sommers taget 8 kilo på. Ingen mand, noget andet. Overvis. Chokolade. Godmorgen, venner. Velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til det, der må være været 9. afsnit af Katrines kamp. I den her uge har jeg, som I kan se, tabt mig 100 kilo. Og det er egentlig fint nok. Altså, det er jo sådan set den rigtige vej, kan man sige. Men jeg har dog besluttet mig for at skære mig selv 100 kalorier, så i stedet for de... Ej, det var da helt vildt, som min nabo lavede mig. I stedet for de 2.000 kalorier, som jeg har dækket på indtil nu, så vil jeg nu fremover ligge på 100 kilo. Nej, hvad snakker jeg om? 100 kalorier. Det gør jeg, fordi at jeg ligesom har et mål, jeg gerne vil nå, og på, at det ligesom kan speede processen lidt op. Ikke fordi jeg synes, det skal gå mega hurtigt, og sådan, men det er bare sådan, jeg gør. Og så må vi se, hvad der sker, fordi lige nu der er jeg ikke villig til at gå højere op i cardio. Så vil jeg hellere skære en lille smule i min mad, og så kan jeg altid gå højere op i cardio senere, hvis det er. Jeg justerer på processen efterhånden, som den skrider fremad, og det vil jeg bare lige informere jer om. Nu sidder jeg og drikker en Monster, så skal jeg noget træne. Jeg tænker sådan set ikke lige at optage den her bentræning, fordi jeg synes altid, min Katrines kampvideo starter med, at jeg siger godmorgen, og så går jeg ned og træner ben. Og nu prøver vi lige noget nyt. Nu siger jeg godmorgen, og så snakkes vi ved senere, tror jeg. Jeg er færdig med at træne, og nu går jeg hjem fra Klostrupavich. Det er virkelig fint. Okay, det kan jeg ikke se i Asbyg, men det er virkelig fint der. Og jeg havde sådan en træning i dag, hvor mine tanker fløj lidt rundt, så jeg var ikke så fokuseret. Det er også okay indimellem. Fordi den tanke, der ligesom sådan trak mig igennem træning, var, hvor langt jeg egentlig er kommet. Det er fuldstændig sygt, den udvikling, jeg har været igennem. Og jeg tror også, det er meget vigtigt, at man ligesom bruger sig selv som motivation. Og ligesom anerkender, hvor langt man er, i stedet for man mangler dybt. Pips, pips, pips. Jeg ligner lort. Jeg er kommet hjem efter en sygt lang dag. Jeg har været på arbejde og været hjemme med en ven. Og det ligner også virkelig, jeg har tudet. Fordi jeg har virkelig, virkelig krise lige nu. Jeg har bare lyst til at æde alt. Jeg sagde ja til at være med i 2 studerendes speciale projekt, hvor jeg skulle interviews af dem. Og som tak, så gav de mig den her. Derudover så har jeg også en masse protein bare liggende. Og det er sådan noget rigtig overspisningslækkerier, som man bare faktisk kunne kværne. Og jeg har virkelig lyst. Altså jeg har virkelig, virkelig lyst. Jeg kunne æde alt lige nu. Altså jeg har bare fantaseret hele vejen hjem om, hvad jeg skulle hjem og æde. Men det går ikke, fordi vi har en mission, venner. Jeg skal søge mit livs bedste form. Og det kommer ikke til at ske, hvis jeg overspiser hele tiden. Så jeg har far Foot med på sidelinjen. YouTuberen Foot, som selv er i gang med at tabe sig. Og han guider mig lidt. Sådan. Ej, det gør jeg i sengen uden at have overspist. Og jeg kunne virkelig have svoret, at jeg ville gøre det i dag. Altså virkelig. Men jeg tror bare, at det har også været lidt en blanding af sådan, at jeg måske sådan ikke rigtig får nok at spise i løbet af dagen, fordi jeg er så opsat på, at mit sidste mål så skal være mit største, hvor jeg måske virkelig skal prøve at fordele det bedre ud, og så også, at jeg sådan har været lidt rundt forvirret i dag, og sådan min mentale stadie og sådan. Men nu er jeg hoppet seng, jeg kan komme op og træne morgen tidlig. Så godnat og high five, for vi ikke overspiste. Godmorgen, venner, og velkommen til Kats dårlige hårde i featuring 80'er bukser. Jeg skal møde set i dag, så jeg tænkte, at jeg lige ville træne inden skole, for jeg har fri kl. 16, og jeg orker simpelthen ikke det der eftermiddags mylder. Så selvom jeg kan få så meget søvn, så bider vi lige det sure æble, og det kan jo være, at jeg ikke drikker noget, så skal det sgu nok blive godt. About the things we used to do. No, you couldn't stand tall.
fall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and all. Det var vildt hårdt i dag. Altså, jeg følte virkelig, at jeg bare skulle kæmpe sådan, og min krop føltes som sten. Jeg tror også, det er, fordi jeg ikke har sovet så meget i nat. Men sådan, jeg har det vildt underligt. Jeg har også kvalme, og sådan, jeg ved ikke, hvad der sker for min krop. Så jeg har fået en masse morgenmad. Jeg spiste lidt mere, end jeg egentlig plejer at gøre, og det hjalp virkelig. Så måske var det faktisk bare mad, jeg trængte til. Virkelig blev bedre til det her med ikke at gemme alle mine kalorier til om aftenen, fordi det holder virkelig ikke. Jeg har brug for kalorier sådan hele dagen igen. Jeg tænkte lige, at jeg ville dele det der lifehack med jer. Jeg har købt den der is lige så i normal, og der er virkelig dårligt lys her. Den indeholder altså kun 77 kalorier, koster 10 kroner, og der er også rigtig mange sodavandsis, såsom Twister og Filur, og sådan, der heller ikke indeholder særlig mange kalorier. Så det er i hvert fald en fin måde at få is på, uden sådan at springe sit kalorier. Okay. Så ja. Godmorgen, venner. Skal vi ikke lige ignorere det faktum, at jeg ligner livet fra Lübeck? Død fra Lübeck. Det er fredag morgen, og jeg har faktisk fri fra skole. Jeg skal bare lige arbejde her fra lidt i 1 til 6, og jeg tænkte, at jeg ville træne inden. Jeg har faktisk haft det sådan lidt svært de sidste par dage. Mine tanker har været sådan lidt ud over det hele, og jeg har virkelig været sådan, hvad er det, der har gjort det, og hvorfor sådan. Og så kom jeg i tanke om, at jeg for nylig har fået en rigtig god ny tæt ven, og ham åbnede jeg virkelig sådan op for den ene dag, og fortalte ham min livshistorie og blottede mig fuldstændig. Og det har sådan gjort, at jeg har gennemlevet det hele en gang til. Og alle ved jo, altså alle har været igennem en masse som menneske. Og det har været med til at gøre en til den, man er i dag. Men det har også bare fået mig til sådan at gennemleve alle de der følelser igen. Jeg har bare gået rundt med sådan en knude i maven uden rigtig at vide hvorfor. Og nu tror jeg, at efter jeg sådan har fundet ud af, hvad det egentlig er, der ligger til grund for det, så kan jeg måske forhåbentlig få lidt forløsning på den måde. Det der er, hvis man har problemer med mad, eller hvad man skal sige, så har det aldrig rigtig noget med maden at gøre, så er det oftest noget psykisk. Bruger man bare maden som en form for redskab til at løse det, at spise rigtig meget, eller hvis slet ikke at spise. Og det er det, jeg kæmper med. Og derfor så er det også rigtig vigtigt for mig, at jeg får sagt det højt. Det er i hvert fald et tip, jeg kan give videre, sådan, hvis man får lyst til at overspise, eller har lyst til ikke at spise. Så tænk ved en selv, jamen, hvad er det, der gør, at jeg har det sådan? Er det fordi, jeg føler mig utilstrækkelig? Er det fordi, jeg ikke føler mig god nok? Arbejde med den tanke i stedet for, jamen, hvorfor føler jeg mig ikke god nok? Det var bare en tanke op i mit hoved og bla bla bla. Nu vil jeg gå ned og træne og lige få clearet tankerne. Og det kan være, jeg skal tage jer med, fordi den ben der, det har jeg ikke set endnu. Er I klar? Woo!
fået fri fra arbejde nu, og jeg kan bare mærke, at lige så snart jeg sådan lukker kassen, så skylder der bare sådan en følelse af lettelse og glæde ind over mig, så jeg tænker bare, at grunden til mit sådan lidt humør har været, at jeg har været sådan lidt småpresset. Og sådan lidt, jeg har ikke ro på at slappe af-agtigt. Nu vil jeg lige ringe til min veninde, Christina, og så vil jeg tage hjem og hygge mig. Vi laver lige en lynhurtig lørdagsupdate, fordi jeg filmer en weekendvlog-ting. Og som jeg er lige kommet hjem fra en times morgenkardio, som jeg har lavet, fordi jeg skal ud og have is med mine veninder her senere. Og så skal jeg styrketræne med en af mine venner også, som helst ikke vil lave cardio bagefter. Normalt laver jeg bare 20 minutter efter min styrketræning. Jeg tænker, det var en god måde ligesom at komme i kalorieunderskud på og gøre plads til den der is. Det ved jeg. Jeg ved godt, det kommer til at lyde fanatisk nu, men jeg prøver at tabe mig. Så jeg lavede en times cardio for på den måde at komme i kalorieunderskud og sådan skulle spise mindre. Så ja, nu skal jeg lige gøre mig klar at være sammen med dem, og så må vi se, hvornår vi tjekker op på hinanden. Jeg kan lige prøve at køre sådan billeder ind af, hvad jeg har fået her. Ja. Vi snakker senere. Nå, pips, jeg har faktisk været rigtig dårlig til at opdage her på Katrines kamp. Det er søndag i dag. Det er hviledag. Jeg har faktisk lige været oppe og lave cardio i centret, fordi jeg var mega motiveret efter at have været sammen med Fudde i går. Egentlig ikke så super meget sådan at sige. Rigtig. Altså, det er gået fint nok sådan med maden og sådan. I går der lavede jeg lige lidt ekstra cardio, fordi jeg vidste, at jeg skulle spise lidt mere. Jeg fik også altså spist en god del mere end jeg plejer. Det er sgu egentlig også okay. Altså, sådan er det jo bare en gang imellem. Hey venner, jeg har været helt fantastisk dårlig til at opdatere jer. Der er bare sket så meget. Altså, så meget. Så jeg har været sådan helt rundt forvirret. Men det er gået fint nok, det hele, tænker jeg. Altså, jeg har ikke sådan faldet ved siden af eller noget. Jeg har bare været virkelig, virkelig stresset. Så det tror jeg selvfølgelig også måske godt kan ses på vægten. Ja, jeg prøver ikke at stresse for meget, og prøver at lytte lidt til mig selv og sådan. Men jeg tror faktisk egentlig bare, at jeg vil slutte den her video af nu og sige tak, fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så må I meget, meget gerne like den. Gå følge med i Katrines kamp fremover. Jeg lægger et afsnit op om ugen i det her vægttabsløg. Og ja, så håber jeg bare, at vi ses. Hej hej.